Det er moren der. Ja. Den kan godt komme med. Nej, den kan ikke hoppe over. Jo, det gjorde den anden. Ja, men den her, det er fordi han er lidt mindre. Han er mere kraftig. Hun er for stor, hun vil ikke gøre det. Den kan. Nej, det tror jeg ikke. Oh.